Jeg tror, mange mennesker synes, det er et tabu at tale om døden, fordi de er bange for døden. Og der tror jeg i hvert fald, Gitte, hun er pavestolt af mig, i forhold til, at jeg tør at gå ind og snakke om døden, og jeg tør at se døden i øjenhøjde. Så det ikke bliver en uforløst knude, vi bærer rundt på, som vi ikke kan slippe af med. En dæmon, der driver os til vanvid. Min far, han betøver alt for mig, Trine. Det var ham, jeg så op til. Det var ham, der trøstede mig. Han støttede mig, dengang jeg var i tvivl om, det var tryggeligt, jeg skulle begynde at vælge på fuld tid. Han var der for mig altid. Da far så dør, så er det et kæmpe chok for mig. Sådan er det bare. Men en nat, da jeg ligger i sengen, så kan jeg pludselig mærke ham. Jeg kan mærke far. Jeg kan mærke hans dejlige væsen. Jeg kan mærke hans dejlige smil. Og så er jeg ved, at far er der stadigvæk. Så selvom I også nu er rigtig ked af, at I har mistet Claus Hans, så skal I bare vide, at han er der. Han holder øje med jer hele tiden. Undskyld, Jørgen. Det er virkelig tarveligt, men jeg har bare ikke rigtig brug for det der lige nu. For hvad? Jamen, jeg har bare ikke behov for at vide, at min far er her. Jamen, det er han. Ja. Men jeg har ikke... Nej, men altså, jeg siger det bare, fordi det er så vigtigt for jer, at I forstår det. Ja, jeg synes virkelig, vi skal snakke om det på den tidspunkt. Nej, Trine, jeg siger det jo ikke for at gøre nogen ked af det. Vel, det er meget vigtigt. Jamen, så lad mig sige en sidste ting. Så holder jeg min mund. Jeres far er der, uanset om I vil det eller ej, og det er ikke noget, I selv er herover. Det kan I slet ikke selv styre. Tror du virkelig på det der? På hvad? Tror du selv på, at Paul reelt er med dig hele tiden? Det er ikke noget, jeg tror på. Det er ikke noget, jeg har bestemt mig, jeg skal tro på. Det er jo noget, sådan er bare ikke. Det er noget, jeg kan mærke. Jeg kan mærke Paul, ligesom jeg kan mærke vinden. Sådan er det. Hele tiden? Han er der, ja, reelt, hele tiden. Også når du sover? Også når jeg sover. Og når du skider? Også, nej, giv det. Jamen altså, jeg spørger bare nysgerrighed. Det er bare fordi, jeg kan ikke rigtig forstå det, du siger. Hvis du siger, at Paul reelt er sammen med dig hele tiden, men at det ikke er noget, du kan styre, så må han jo også være med dig på lokum. Ja. Ja. Så det er han? Ja. Hele tiden? Ja. Hver gang? Noget. Hele tiden? Hele tiden. Er han der, eller er han der ikke? Ja. Nå. Giv det. Godt. Ja. Sig sætningen. Min far ser mig skide hver dag. Ja, det er så ikke hver dag, jeg går på toilettet. Sig. Min far. Ja. Ser mig skide. Min far ser mig skide hver dag, Gitte, og det har jeg det fint med. Dag.